Jeg står her med afdelingsdirektør Claus Bo Hansen i Landbanken. Og hvad er det, I har gang i i dag? Som traditionen tro, så inviterer vi vores kunder på en æbleskive og en kop gløgg her op til. Og det er sådan en tradition, vi har haft igennem en lang årrække her i vores afdeling i Tarm. Og tidligere også i Tarm Bank. Så det synes vi er en hyggelig tradition, og det vil vi gerne fastholde og videreføre. Og give kunderne mulighed for lige at komme ind og julehygge lidt i banken. Samtidig så kan vi selvfølgelig lige få slået krøllerne på de sidste pensionsaftaler og hvad der skal laves her op til årsskiftet. Fordi der er en skæringsfrist der, vi skal prøve at overholde på mange områder. Pensionsaftaler og banklån, det er stadigvæk store beløb, vi arbejder i. Det er ikke bare pebernødder. I lige løbet i dag, der har vi i hvert fald også pebernødder og rumkager til gløggen, så det kan man også få. Men der er stadigvæk en rigtig stor fokus på, at man skal sætte penge til side til pensionsalderen, så der er også folk, der sætter store beløb ind på det. Så og det er en fornuftig ting at være lidt i god tid og få sat nogle penge til side, til man bliver gammel, så man har lidt at drikke gløb for, når man kommer så vidt. Så det er lidt af hvert, vi arbejder på også heroppe til jul.